sprog, det forbinder folk. Det er nøgle til noget sindssygt vigtigt, og det er den her altså, kulturforståelse, som det giver. Vi lærer om problemstillinger, der har været. Vi lærer om, hvordan det er. Og vi kommer også ud i verden. Og på den måde kommer man jo virkelig ind under huden på kulturen og får lært sproget. Det er et utroligt flot sprog. Der er meget passion i, når man snakker. Jeg mærker det. Og det synes jeg er fantastisk. Vi har undervisere fra Spanien og fra forskellige steder i Latinamerika, og derfor taler flydende spansk. Det gør virkelig, virkelig, virkelig meget for læringsprocessen. Man bliver bedre, og man kan se, at man bliver bedre. Og det motiverer mig rigtig meget. Og jeg synes, det er fedt at kunne starte ens dag med at sige buenos días.